Men det går hurtigt med at sælge sommerhus herude, hvis man har sætter et til salg. Det ved du, Arne. Det går jo nemt gjort, da. Det er der, selv ingen til salg i øjeblikket. I hvert fald i den gamle afdeling, tror jeg. Nej, det tror jeg. Det er heroppe, de skulle solgte. Ja. Men der sker også noget med de gamle fritidshuse. Så bliver, hvis de bliver handlet, så bliver de rykket ned, og så bliver der bygget nyt. Ja, når de er rent nok, så bygger de bare nyt. Ja. Men det er jo meget af alt, hvad skal man sige. De bliver flyttet op ned fra vandet der i først i 70'er. At de der små hytter, og så blev bygget til. Ja. At sådan nogle knopskyninger hele vejen rundt. Ja, ja. De blev dermed kørt op, hvad skal man sige, slæbt op på bjælker og alt muligt andet. For at få dem op. De lå tæt ved vandet så? Ja, de lå hernede på stranden. Ja. Det gang vi købte, jeg tror det lå, en 40-50 hus. Ja. Ja. Jo. Og de måtte jo være der længe. Nej, nu er kun tre tilbage. Det er den her rødhør, den var. Og så var det børnevogn derhen. Og så var det bolsjehus. Ja. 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 Den har Johnny Madsen nu. Ja. Så. Jo, det er det eneste, der er tilbage. Hvem har grund at bygge et rødhør, det her? Det ved jeg ikke, du, for der, den var her. Nej, den har været en halv time. Den har været en halv time. Det er lige sige, at jeg har husket det. Ja, okay. Det er jo Tulle, de har en gang i hvert fald. Ja. Mens de har en campingplads. Ja. Ja. Det er sådan en lille hyggelig hytte. Ja. Ja. Hvem har jeg lænet så længe? Det er grundet af for en. Ja. Den har jeg jo lænet så længe på. Den ligger jo lovlig, ja. Og jo. Den er sgu ikke fjernet. Nej, den lager før 37. De tre bygninger her, de lager før 37, da den der lov kom. Og resten, de skulle jo væk, jo. Ja. Så der bliver hældet nogle sommerhus op på landet her? Ja, det gør i hvert fald. Og de lå tæt hernede. Ja. Men kan det ikke passe, det var en 40 stykker? Jo, det skal nok passe. De lå dem så tæt. Du. Og det var en form for jagthytte. Hvor... Ja. De brugte dem som sommerhus. Der. Ja. De blev bygget som jagthytte. Ja. Det som ude på Værninge. Ja, noget lignende sådan. Ja. Så var der en lang vandstreng af hele vejen ned med en hand ved, hvor folk kunne gå op og tage vand. Det var det eneste vand, de havde. Ja. Nej, det er... Men der var der halv en strand ude, eller noget? Nej. Jeg husker de første sommerhus, der blev bygget ude, hvad der var VVS-RB. Han bor her, hvad jeg lige fik, hvor jeg ikke skulle med en bo. Det var håndkraft, ja. Ja, for se, når det var sådan fire skruer derfra til toiletskruer i betongulvet. Ja, det var håndsvæk. Det tog når en halv år at montere sådan, ja. Det var dengang, jeg havde. Nej. Nej. Ja, man kendte jo ikke andet dengang. Nej. Og hvem har afløbet? Hvor gik det hen? Ude i fjorden? Nej, det var bare... Det er en E7-streg. Ja. Og det er stadigvæk i det gamle stykke hernede. Ja. I Skavn. Det er kun lige efter, hvad skal man sige, at købmanden om det nye dernede, det er klorgeret. Ja. Og der er ingen planer for, at der skal klokeres? Jo, det ved jeg ikke, for det var jo i fjernsynet en gang, hvor de startede helt op ved Husby faktisk, og hvor skal vi med alle dem, der skulle klokeres sådan, så de mente, det var hen imod 2040, inden de var nået hele vejen ned. Ja. Men det gang, hvad skal vi, de fik tilladelse til at beholde nedsivning, der havde de jo en masse, hvad skal man sige, målerbrønder, hvor de kom og tog vandprøver af hele vejen rundt for at se, hvad skal man sige, om det gik i. Om det forurenede. Ja. Men det gjorde det ikke. Det kunne de ikke måle. Så vi fik lov til at beholde det. Ja. Men jeg tror nok, det er mange der med dem, der nedsivningsdrejen, de har problemer her nu med så meget vand, som det har givet her nu. Jamen det er da fordi, at det her de skulle have op i den her afdeling. Men her er jo 9 og 7 sanger vinger.
Ja, det er de problemer. Det er de fandme har jeg reddet af. Ja, ja, de var jeg lært, tror de jo kunne komme om at bygge den her. Nej, jeg får lov til. Nej, for det der var jo, det var jo tørre mose. Det står jo under vand mest af de, eller? Ja. De pumper det hele væk. Ja. Men sådan, det er der jo... Sådan er der mange steder i dag, hvor grunden, ja, det står så højt. Ja, ja, men det gør sgu nogen, der er... Nej, det er det godt. Nej. Men det er sjovt, du ser hernede. Det er grundvand, der render ud herfra. Ja, det er rigtig gjort. Ja, det er, ja, ja, det er rigtig gjort. Ja, er 3 år siden, tror jeg, hvor grundvand var rigtig højt op. Ja. Der må lukke derovre. Ja. Det løb lige ind i dem her jord. Gjort. Kan jeg huske det? Jo, det er faktisk godt. Det er det, der med. Der var kun 20 cm i grundvand op, og jeg værste der. Ja. Det presser så ind oven ud. Ja. Så der trykker grundvand. Og det bliver nok mere ekstremt fremover efter, ja, lige. Det lyder, ja, ja. Og det tror jeg også, det gør. Ja. Ja, vi har kigget på havstigninger, men det er grundvandet, der kommer først. Ja. Ja, det tror jeg også. Eller andet, ja, det er et problem af dig nu. Ja. Han kan lukke en gang imellem. Det er nogen, der har kørt og lade skyld ud, hvor fanden de har kørt ud i handvasken lige, men de kan nok ikke komme af med det. Tankerne er fuld. Ja, det er det, der er helt, jo. Ja. Ja. De kører jo nok ud i det her biogasanlæg, så jeg kan lige der komme op. Ja, men der er jo nogen, der kører ud over mig. Ja, ja, det er. De begyndte med dem. Jamen, der hvor de kan køre. Ja, ja, det, ja. Men det biogasanlæg, det skal du jo have tilbage igen, skal det, ja, det? Jo. Ja. Jeg tror du nok, det er så tørt, ikke? De der bare smide i en dyng, hvis de kan komme over mig. Ja, det er lidt fra biogasanlæg, det er stadigvæk fyldende. Nå ja, det, ja, det er det, de får retur. Ja. Nå. Det er det. Nå, så kan de sgu. Nej. Nej, det er kun af gas, altså. Ja. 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 Nej, det er en lille dejlig havn, vi har herude. Fjordens perle, som vi kalder det. Men I har jo også, altså, noget af det, man kan fremhæve ved Skagen, det er, at I har jo en super grundejerforening. Ja, ja. Det må man sige. Det. Og det var, at dengang de byggede det nye, der var de heldige med, at de forlangte, at vi kun skulle have én grundejerforening. Ja. Det skete ligesom nede i Borg på det her træ. Det er jo nede i Hemmel, var nede i Skulvel, der er der en, der er 5. Ja. Jeg tror faktisk, der er 5 grundejerforeninger der. Nå, dernede, ja, ja. Det er flere, der har et problem. Jeg tror også, det er en fordel for at skave, det er selvstændigt, det er kommunalt. Ja. Ligesom Stavny og det der. Ja, det er. Og vold, ja, det tror jeg også. Det koster alt for mange penge, når, ja, det er kommunalt, fordi de bjerger det hele, ikke? I hvert fald er havn i Stavny, ja, og sådan, den er fandme kost mange penge. Ja. Den er kost rigtig mange. Ja. Det gør han hver eneste år. Og det kommer vi til at betale. Når vi skal have noget lav, så gør vi det selv. Ja. Ja. Jeg tror, det er en fordel at være selvstændig. Det er mere økonomisk, det er i hvert fald. Men det er jo en fordel for kommunen, altså de, ja, det gør jo meget. De får alle ind, nogle skal, og vi kan ikke nå få til en læs grund, det er jo stabil grund, det er jo lavet og parkeret. Nej. Men I bruger mange frivillige timer på det. Det gør vi. Ja. Det gør det. Det er jo en resultat. Ja. Det var grund af, at de holder der hver år sådan en arbejdsdag, og der, ja, der er altid stor opbakning. Ja, så er havn, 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 ja, havn, ja, ja. Det betyder en del, når vi er der. Vi er lidt selvstændige, og så er folk mere villige til at... Jeg synes også, at folk de er gode til at stå sammen. Ja, det er det. Og der er en pissegod kammeratskab her. Ja, det er jo det igennem. Alle snakker med alle. Og... Det er rigtigt. Det er rigtigt. Det synes jeg. Jo. Alle kender hinanden. Ja. Jo.
Og skal man have en hjælp med hånden, så går han af for en. Jamen det kan. Det kan. Jo, men vi var heldige med, hvad skal vi have, når folk, de gik og fandt det hele billigt, det andet, de skulle lave det. Alle de sponsplejer, der skulle bankes. Ja. Nogle, de har skåret forkert op til et eller andet sted, jeg ved, hvor du er. Men de kunne lige passe her til os. Hvis der er flybrugere, kan jeg huske, de fik dem fra... Jamen, det var dernede fra Esbjerg. Og lige stande rør til et også. Ja. Det er dem, der er spurgt ned og fælde, det er bordrør. Ja. Goddag. Goddag. Ja. Han er snart til at kende, når han er pakket ind. Jamen, det er jo koldt ude. Nå, ja, det er det. Ja. Det er ikke for at være endnu, da. Nej. Kan du få en kop kaffe? Ja. Det er jo en god. Det er sådan en anden havnefod. Det er ham og mig, der er det. Nå, okay. Så de er to mand på arbejde i gang med. Vi går og hjælper hinanden med, ja. Det gør vi. Er det så to fuldtidsjob, eller? Nej, det kører vi simpelthen frivilligt. Så. Ja. Det er rart at være to, hvis vi kan styre de andre. Ja, det er klart. Ja. Skal ske noget. Der er mange styre herude. Ja.